prøveløbet fra tidligere i dag. Der var vi med, og det når vi lige inden, der skal præsenteres til dagens 8. og sidste løb. To heste var ude. Det var Gentil, og det var Easy Go. Gentil var i prøveløb, mens Easy Go var i rutineløb, og her gik de altså fra start. Det er Per Damberg, der kører i de blå farver. Han kører sin egen 6-årige hoppe Gentil. Gentil, som sidste gang den var bragt til start her på banen på Harald Lunds mindeløbsdag, blev henvist til prøveløb, og derfor skulle omkring det her prøveløb for at komme klar til start igen. Bagved fik Negresco, 3-åringen Easy Go, et skønt løb af sin træner Anders F. Jensen, og Easy Go, ja, den bliver altså også her i det her rutineløb. Vinder af rutineløbet, til trods for, at den ligger bagved en hest, der har tjent 143.000, mens at Easy Go har 0 kroner på startlinjen. Men den er altså forrest, når de kommer til opløbet, fordi at den tiltager lidt galopspring ind på lige bane, men finder dog i trav inden for den fastsatte grænse. Så må det ikke, at vi kan se på løbsrapporten og resultaterne, at Gentil er klar til start igen. Og så tænker man tempo, når man ser et prøveløb som det her. Per Damberg, han sidder der med pisken fremme og holder et jævnt tempo med Gentil. Det var jo på et tidspunkt, hvor man var nervøs for, hvordan banen ville holde til den her regn, der kom. Men vi har hørt, at flere kuskene har sagt, at det er gået rigtig godt. Og her åbner den de første 1000 meter Gentil og gør det på 22,0. Men når man har en ung hest, som Anders F. Jensen har, så kan man ikke få mere lærerigt løb her, end han får med nummer 2, Easy Go. Som sagt er den efter Negresco, og det er jo så Negresco der har fået lov til at blive avlshingst, for jeg kan jo ikke minde sig, at jeg har set Negresco som far til nogen andre afkom tidligere. Men nu har den altså i hvert fald et afkom her, der snart er startklar i Easy Go. Den starter altså op i et rutineløb her første gang i dag, og mon så ikke, at den er klar til godkendelse, når det passer Anders F. Jensen. Det her med de 22.0 de første 1000 meter, det var nok også sådan lige et halvhårdt udlæg for Gentil. I hvert fald så satte den tempoet ned, her hvor vi nu åbner op de første 5 og sidste omgangskilometer, til 23.0. Og her igennem sidste sving, jamen der korter den faktisk skridtene lidt af, og ser også sådan småhalt ud sidste sving rundt. Her begynder den at cykle i travet Gentil, og man anede, at der godt kunne komme en galop. Prøv at se, den bliver mere og mere småtrippet, og signalerer altså også, forsøger han lige at tale til hesten, men herinde på opløbet, der Anders F. Jensen, han gør klar til angreb, jamen der kommer der altså en galop, den kommer her. Den finder dog benene lynhurtigt Gentil, men der er den sust omkring denne her Easy Go, men det var ikke alt for positivt for Gentil, selvom den altså var i trav ind mod målstregen, og Easy Go den er hjemme, og det er den altså efter 23.7 fart de sidste 1000 meter fra Anders F. Jensens del.